Så er alle sammen, og velkommen tilbage til noget Farming Simulator 2017 inde på Thornton Farm. Der er link i beskrivelsen til jer, der gerne vil downloade mappet og have nogle af de her lækre mods. Men vi er i gang igen, og lige nu så har jeg fået tømt majtærskeren og er på vej tilbage på gården for at få tømt den her dejlige vogn her. Og jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor det er, man tømmer nu. Ja jo, det kan jeg sgu egentlig godt. Jeg var faktisk lige i tvivl, om det overhovedet var den rigtige vej, jeg kørte, men det er det. Så nu kører vi herned, og så skal vi lige have tømt den, og så skal vi faktisk have unloadet de halmballer, vi fik stablet i sidste episode på vognen. Og det gik grueligt galt, da jeg skulle køre dem tilbage, kan jeg så hilse sige, fordi at jeg væltede to gange, og tre halmballer oven på hinanden, det skal jeg sige, det er sådan det maksimale, man kan køre med på den her vogn, uden at den sådan vælter fuldstændigt. Så det lærte vi i hvert fald noget af. Så den holder vist herinde et eller andet sted. Yes, det holder lige der. Look at that. Right in there. Nå, men så lad os køre ned og få tømt den her, og så ser vi, hvad vi gør derfra. Vi skulle måske begynde at sælge noget, men jeg har faktisk ikke lige noget, der skal bruges penge på lige nu, så jeg ved sgu ikke lige helt, om vi skal gøre det eller ikke skal gøre det. Men lad os se her, vi skal ind. Så, lad os lige se her. Perfekt. Oh my god. Kan vi få tømt det her crap? Så lad os lige se her, hvor meget kan den her egentlig nå? Den kan godt lige nå et par baner mere her. Vi skal faktisk også lige have taget det her ned, den har misset, tror jeg. Eller det må vi lige se på. Men lad os begynde så småt at få stablet noget af det her. Og hvordan er det nu, man enabler den her filihut her? Det er ved. Godt. Så lad os se her. Dammit! Shitty bales. Åh, for fanden. Perfekt. Det er nogenlunde stablet. Det er i hvert fald stablet sådan, så det ikke vælter. Og i modskyld, hvis jeg er lidt stille, når jeg gør det her, men det er fordi, jeg koncentrerer mig så meget. Og det er fordi, hver gang, så er der fandme et eller andet, der går galt. Og det er meget, meget, meget irriterende. Så lad os se her. Nu kan jeg godt nok ikke finde ud af at køre ordentligt her. Så, perfekt. Jeg skal bare lige have et ordentligt hook ind i der. Så kan det hele blive stablet. Lad os se her, så tager vi lige de her op en gang. Perfekt. Så. Måske skal vi lige rette lidt ind her. Så, perfekt. Bum, så skal vi måske også begynde at fylde lidt på derovre i den side, der må vi lige se på. Så. Hvad er det her? Det bliver jo bare perfekt det her. Der var faktisk nogen i sidste episode, eller i kommentarerne læste jeg, der var nogen, der foreslog, at jeg skulle spille noget GTA. Og jeg kan godt overveje at spille noget. Jeg ved ikke lige helt, om det kommer til at ske. Men der er faktisk nogle stykker, der har spurgt mig på det seneste, om jeg ikke nok vil spille noget GTA igen. Fordi det har jeg haft gjort før. Men det vil jeg gerne lige se på. Det kan være, at det bliver til noget. Måske bliver det til noget, måske bliver det ikke til noget. Så det må vi lige se på. Så lad os se her. Dammit. Det var sådan set ikke lige det, jeg ville have. Nå. Hvad fuck laver den, mand? Sådan der. Perfekt. Se, det er faktisk okay stablet indtil videre. Jeg ved ikke helt, hvad planen er med de her handballer endnu. Vi har haft de tankerne, at vi skulle bruge noget af det til at lave noget foder til nogle køer og noget forskelligt, hvis vi skulle begynde at have køer eller sådan et eller andet. Men jeg kan sgu ikke lige helt tage stilling til, om vi skal gøre det eller ikke skal gøre det, men det må vi skulle se på et tidspunkt. Sådan der. Jeg ved ikke lige, om vi skulle måske begynde at lave en række mere. Det kunne være. Eller, ej, ved du hvad, det venter vi med, fordi så kunne man lave en. Lad os se her. Perfekt. Okay, det er faktisk, det er nogenlunde stablet. Det er ikke dårligt, men det er heller ikke godt. Så det er sådan en okay blanding af cancer, eller hvad jeg vil sige.
Dammit. Please sig, at den ikke fuckede op. Godt. Lad os se her, så mangler vi faktisk bare de her stykker her. Bum, der er to, men problemet er så bare lige, at... den gerne vil have et stykke mere der. Bum. Lad os se her, så får den her lov til at komme herop og holde i stedet for. Perfekt. Sådan der. Det der, det er jeg tilfreds med. Det er en god bunke, og det er sådan set for hele marken af, så der er masser af halm balls right there. Look at that shit. Der er en god stabel, så lad os, eller god stabel, god stak. Så lad os lige køre vognen her ind til siden en gang, tænker jeg. Så, så den får lov til at holde herinde sammen med halmballerne. Og goddammit, det var lige præcis det, jeg ikke ville have. Sådan der, godt. Lad os se her, så tror jeg bare, vi smider den her vogn ind her ved siden af. Så er der lige plads til det. Jeg havde overvejet at fylde op her, men ved du hvad? Det passer lige med, at der er plads til maskineri og sådan noget. Så det kan få lov til at... det kan sgu få lov til at holde her. Perfekt. Se der. Det er bare godt. Lad os se, hvor langt er den her nået. Den er faktisk næsten færdig. Vi tager lige... vi tager lige noget af det her, hvor den har misset en del. Fordi man kan jo godt få en lille smule ud af det. Som sagt, alt er penge værd, så det er jo, ja, det er jo fino. Så lad os se her en gang. Så tager vi bare lige det her stykke her, og så skal vi faktisk derover og køre. Det kan godt være, at måske bliver vi færdige med den her mark i den her episode, fordi den, det går sgu rimelig hurtigt. Men nu må vi lige se. Så. Perfekt. Perfekt. Oh my god. Så. Og bum. Kan vi have hen? Bum. Så. Det går sgu rimelig hurtigt fremad det her, må jeg sige. Der er ikke noget der. Perfekt. Ah, perfekt. Sådan der, mand. Det er sgu lækkert. Det er sgu lækkert. Så lad os se her. Lad os lige tage det sidste. Jo, ved du hvad, vi tager bare lige de sidste stykker. Det kunne være, at vi lige tager en... vi tager sgu lige en bane ned her og rundt. Fordi ellers så tror jeg sgu... den misser for meget, må jeg sige. Så lad os lige tage en lille smule mere her. Bare lige for en sikkerheds skyld. Så kan den nok godt selv finde ud af at tage resten. Regner jeg med. Så vi tager sgu lige en bane rundt her. Så... det passer også nu. Vi skal faktisk også have hentet vores traktor, ellers så kommer vi i hvert fald ikke lige videre her. Så det kunne være, at vi måske lige burde gøre det faktisk. Lad os lige, ved du hvad, det gør vi lige. Vi tager sgu lige den her med ned igen, ellers så når vi sgu ikke så langt. Så lad os lige tage den her med ned igen. Perfekt. Hvad fuck laver den, mand? Hvorfor vil den altid dreje til den side? Åndssvagt tastatur. Godt, når der er inside of myself. Lad os se her. Bum, bum, bum. Jeg skulle bare hele vejen derover. Der er sgu et stykke nu. Nå. Lad os se her. Jeg har faktisk helt glemt at sige god weekend til alle jer, der nu sidder derude og kigger, fordi det er faktisk fredag i dag, jeg lige kommer med tanke om. Det skulle jeg har ikke nogen idé om, hvilke ugedage der har været lige i øjeblikket, faktisk. Det er lidt fucked up. Men nu er det endelig weekend og sådan noget. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lægge lidt flere videoer op her den kommende uge. Og det er fordi, at ifølge mig, så er der ikke lige de fleste, eller så har jeg i hvert fald en del ting, der ikke skal laves, faktisk alligevel, som jeg havde planer om. Så jeg har faktisk utrolig meget fritid, hvilket var det, jeg ville sige. Så jeg kommer nok til at lægge lidt flere videoer op, end jeg plejer, håber jeg i hvert fald. Så det må vi lige se på en gang. Og så kommer der også snart op med noget med den der Fortune Supermajor, som jeg højst sandsynligt har fået foræret af en af de lokale landmænd her fra byen. Og der vil jeg lave noget video om den, når vi skal op, jeg er i hvert fald op og kigge på den her. Om et par dage skal jeg lige op og kigge på den, og så skal vi lige se, om vi
kan planlægge at få slæbt den ud, fordi den står nede bag ved en sø-agtig noget. Så vi skal lige have en gummiged og noget ned, og så skal den slæbes ud. Så det vil jeg i hvert fald filme, fordi det tænker jeg, at det kunne være sjovt at lave noget video ud af. Så det må vi lige se på en gang. Og jeg tror også, der er mange af jer, der vil have det. Der var nemlig allerede, og grunden til, at jeg siger det, det er fordi, der var også en, der kommenterede det. Og jeg læser jeres kommentarer, bare så I ved det. Bare fordi jeg ikke lige altid lige svarer på dem, så læser jeg dem. Så ved I det. Der er noget, så nogle videoer, hvor jeg svarer på alle kommentarer, men det skulle ikke altid at gøre det. Så lad os se her en gang. Det passer rimelig godt. Så kan vi lige køre herned, og så få den tømt en gang. Og så skal vi bare sætte worker på til at køre frem og tilbage der. Og så skal vi faktisk også begynde at så de marker, vi har, fordi det er simpelthen... der er en del, der skal sås endnu, og vi har faktisk også den mark derinde ved siden af, jeg lige kommet med tanke om. Så vi har faktisk en del, der skal laves her de kommende episoder inde på det her værelse. Det her værelse, what the fuck, det her map. Så jeg vil lige se, hvor meget vi når at få lavet. Og ellers så vil jeg nok lave en del off-cam på grund af det. Jeg regner ikke med, at I vil se mig køre så en hel episode. Det ved jeg ikke, men det er jeres holdning. Jeg ved det ikke helt. Så lad os se her en gang. Perfekt. Så lad os se, om vi kan få smidt det her til at køre her. Jeg håber, at workeren her, den kan finde ud af at køre. Det kan den godt. Perfekt. Så lad os se, hvor har vi den her. Så lad os køre hen og få tømt den en gang, inden den kommer for langt. Kom så. Kør. Go. Vi når nok lige akkurat ikke at få tømt den, inden den stopper. Dammit. Nå. Det er der ikke noget at gøre med, så lad os se her i gang. Og hvor har vi The Beast her? Vi skal faktisk først lige have kørt et par gange rundt om den her marke. Den her mark. To gange, tror jeg. Og så burde det være fint. Og vi så selvfølgelig switcher beans på den her mark. Så lad os se her. Det kunne måske være, at vi skulle sætte den større traktor på her, fordi det virker ikke lige som om, at den her har de største mængder hestekræfter heroppe af den her bakke. Er du sindssyg, mand. Hvor er du hvad? Vi skal have smidt en anden traktor på her. Jeg tror lige, vi kører ind, og så bytter vi med den John Deere, vi har stående, fordi det der, det går lidt langsomt. Så lad os lige køre ind og bytte en gang. Lad os lige se her. Den holder vist over ved... Nej, den satte vi sammen med de andre. Eller over sammen med vognen, tror jeg. Ja, lad os køre det over og tjekke en gang. Så. Lad os se, den holder vist herinde, ikke? Yes, det gør den. Den holder lige derovre, goddammit. Godt nok ikke finde ud af at køre ind, og nogen lover. Det er sgu ikke så godt. Lad os se her. Perfekt. Og så skal vi bare lige have smidt frontlæserne deraf. Ved du, ja. Af med det hele. Bum. Sådan der. Dammit. Så lad os køre over og se, om vi kan få... kørt videre her. Den her, den har lidt flere heste, af hvad jeg mener. Jeg ved det faktisk ikke helt, men det burde den have. Den burde have lidt flere hestekræfter. Så vi burde kunne klare det. Lad os se her. Let's fire up the beast. Lad os se her. Hvorfor kan den ikke så det her? Det er fordi det er græs. Okay, den kan køre lige et par kilometer i timen hurtigt, altså det er okay. Sådan der. Perfekt. Så går det lidt bedre. Eller i hvert fald lidt hurtigere. Skal lige have screen der, det var sgu beautiful. Complete task, det tror jeg i hvert fald ikke på, det må vi lige
Det må vi lige tjekke op på en gang. Så. Jeg ved faktisk ikke engang, om vi har en fertilizer. Det skal vi også lige have tjekket op på. Fordi den her, den fertilizer i hvert fald ikke. Det kunne være, at vi måske skulle have haft købt. Eller vi burde spare sammen til en større traktor og en større såmaskine. Det tror jeg er planen. Eller den næste plan, fordi at de her marker, de kan godt gå hen og tage et godt stykke tid og så med den her lille såmaskine. Eller lille, den er pænt stor. Det er en okay størrelse såmaskine, men vi kunne godt tænke os, at det går lidt hurtigere, tror jeg. Eller så skal vi købe et par flere marker eller opgradere de der Ford-traktorer til noget, der er lidt større, tænker jeg. Så det må vi lige se på en gang. Men lad os lige se. Den her, den siger, den er færdig. Det er den ikke. Selvfølgelig er den ikke det. Så. Perfekt. Så kører den der. Dammit. For mange ting. Nej. Lad os køre lidt videre her. Lige så stille og roligt. Så. Jeg ved faktisk ikke helt, jeg tror vi behøver to gange rundt, fordi ellers så kan den ikke vende ordentligt på marken. Det tror jeg sgu vi bliver nødt til. Så. Det bliver sgu okay det her. Vi skal også lige have fjernet den der bil der. Den holder midt i det hele. Mobile. Så. Så der kommer vi over til dødsbanken. Det kunne være at vi skulle køre den anden vej. Fordi at der skal vi ikke op ad en lige så stejl stigning som herover. Det var jeg lige se på. Det tager mig godt nok, at den ikke kan tage det hele. Det er OCD for the win, det der. Sindssygt, mand. Så lad os lige tøffe op her. Og så kører vi lige videre her. Herfra. Så. Det bliver godt, det her. Jeg kan mærke, det bliver godt. Jeg kan mærke, det er mit underliv. Så. Perfekt, mand. Det bliver sgu godt. Og så skal der bare sås. Bum, bum, bum. Og så er vi done med den her mark. Så skal jeg lige fertilize det. Jeg tror sgu, når vi har forsået de næste par marker her, så kan vi godt tjene nogle gode penge, tænker jeg lidt. Og så har den selvfølgelig completed task igen, hvilket den ikke har. Så det er pisse irriterende, vi skal lige ned og tjekke, hvad den har lavet. Om den er fucket fuldstændig op, eller hvad den egentlig har gang i. Så lad os se her. Okay, så er den nået her, ned til igen, og så er den selvfølgelig done, hvilket den ikke er. Det tager lidt længere tid, end jeg havde regnet med det her, så vi når nok ikke lige at blive færdige med den her mark i den her episode. Så lad os tøffe videre. Passer rimelig godt med tiden, så når vi lige at komme derhen, og så er vi done. Lad os se her. Så, fuld power på, mand. Den anden kunne kun køre 9 km i timen. Det er 10 km i timen hurtigt, og det er sgu rimelig lækkert. Måske lidt hurtigt at køre med en såmaskine, men ja, det går nok. Det er bare et spil, så lad os se her en gang. Det går det bare så godt. Oh la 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 la. Så lad os se her en gang. Jeg tror det passer meget godt med to gange rundt om marken. Så kan den sagtens vende uden at vi skal ned og fikse alle mulige små steder, hvor den ikke lige har fået taget det hele. Så det håber jeg.
Og så må vi se, om vi kan få startet fra et hjørne af, sådan, så den kører bare frem og, frem og tilbage på hele marken. Uden at vi skal til at bytte sider og alt muligt lort. Fordi jeg plejer normalt at starte fra midten af, men jeg må sgu lige se helt... Jeg ved ikke lige helt, hvad vi gør endnu, men det må vi lige se på. Og lad os se her en gang. Oh my god. Så er vi næsten done, mand. Det er sgu da mega lækkert, det der. Perfekt, mand. Så har den så bare lidt svært med at komme op her, men det... Det går nok. Jeg tror sgu bare, vi gør ligesom vi plejer. Starter fra midten, og så... så bytter vi, tager den bare den ene side først, og så tager vi den anden side af marken bagefter. Det er det, vi gør. Vi gør, som vi plejer. Det er det, vi har... mest erfaring med, eller hvad jeg vil sige. Så lad os se her. Perfekt. Så starter vi der. Og så får den bare lov til at køre her. Bum. Tværs over. Og så er det det. Men nå. Men det er egentlig også ved at være tid nu. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe. Og rigtig god weekend til alle jer derude. Så I må have det. Og så ses vi meget snart. Og hej hej.